tak for, at du er tidligt oppe. For at du aldrig stresser. For de søvnige morgener. Og sommeraftenerne. For det hårde arbejde. Underholdningen. De barefodede ture i haven. For alle de øjeblikke, Husqvarna auto-mowers gør mulige. Tak, Robert. Tak, Bertha. Tak, Tøffe. Tak, Fido. For en perfekt klippet græsplæne. Find din robotplæneklipper på husqvarna.com.